Jeg hedder Georg Børksen, og jeg stiller op for Enhedslisten til kommunevalget i Glostrup. Vores hovedtema til valget er demokrati, velfærd og miljø. Et hjørne af vores miljøpolitik er byplanlægning. I Glostrup har byplanpolitikken i mange år været præget af, at det har været pengene og erhvervslivets interesser, som er gået forud for borgerne. Det har ført til skræmmende løsninger. I byparken har hotellet fået lov til at udvide hele den nordlige ende. Til stor glæde for hotelejeren, men til stor skade for de mange borgere, som i mange år brugte området. Op ad Østbrovej overfor det nye Center 2 har man tilladt boligbyggeri, så folk kigger lige ind i en jordvold. Videre over Østbroen, ned mod hjørnet af Kirkebjerg Allé, tillader man nu at opføre butikker, på trods af at det giver store trafikproblemer og parkeringsproblemer i hele området. Og på trods af, at der i mange år har stået mange butiksarealer tomme i de to center. Hele området ved stationen, hvor Center 2 er presset ned, er en stor rodebutik uden hoved og hale i. Det må vi for fremtiden kunne gøre bedre. Vi arbejder for, at når den nye letbane kommer, og Glostrup station bliver et stort trafikknudepunkt på Vestegnen, så skal det planlægges ordentligt til gavn for den kollektive trafik og til gavn for borgerne. Vi foreslår, at bymidten fra Glostrup Torv til biografområdet udvikles. Glostrup Torv skal afrundes med muligheder for teater, musik og cafévirksomhed. Samtidig kan vi få løst problemerne med de olieforurenede grunde på Solvej. Der skal lyttes mere til borgerne i byplanpolitikken. Hele stationsområdet og bymidten skal sammentænkes, sådan så vi kan få et samlet område til gavn for borgerne i fremtiden. Derfor foreslår vi, at der udarbejdes arkitekt- og byplanforslag, som lægges frem til offentlig diskussion. Hvis du er enig i nogle af disse synspunkter, så skal du stemme på Enhedslisten. Det er liste Ø til kommunevalget.